Vi ønsker alle det bedste for vores kæledyr. Ikke sandt? Derfor så er det bedste valg, du kan tage for din pelsede ven, Woofy Snacks. Woofy Snacks er lavet af sprøde, friske råvarer og ærenflæsk direkte fra trylleskoven. Og med vores saftige svampetilskud vil din behårede følgesven få en oplevelse af farverige dimensioner, hver gang de sætter tænderne i et måltid. Woofy Snacks. For pelsen til at stride. Så er det slut med at være ensom. Få hænderne op af bukserne og åbn vores glødende nye app, Ild i busken, for at finde de fineste olieindsmurte singler i dit nærområde. Snap et billede, tryk på knappen og hold dit device mod vinduet, og vores automatiske lysprogram vil signalere til dine nye udkårne, at det er tid til at feste. Så er det slut med lusken. Der er nemlig ild i busken. En sult, som aldrig kan stilles. Hun troede ikke, at han kunne finde hende. Men nogle fejl begår man kun én gang. Årene rejste sig i nakken på hende, da skyggen under døren fyldte hendes opgang. Langsomt gik hun frem og rækte mod døren. Og der, på den anden side i mørket, stod han. Så er der pizza! Det er bare Mumster.dk. Gysende godt. Smagen af en dyb og lækker vin. Rindende vindruesaft. Fodældet af Italiens største fødder. Tilsat kardemomme og den saftigste grovkernede peber. Intet kan måle sig med Bollovino. Har du også en drøm om at blive actionhelt og kun sparke hovedet af bøllerne, som stjal din skolemælk i 3. klasse? Så kom og meld dig på Knogleblindernes karatehold i Roskilde. Eller er du måske bange? Lækkert rustfrit stål og slanke linjer. En K6000 skærm med en billedhastighed på 23.000 frames per second. Højtalere, som kan chikanere op til 50 mennesker i bussen, og en varighed, som rækker helt op til 4 måneder, før vores nye version udkommer. FOMO Fono. Køb lige en til.